Jamen, hvad gør I nu? Jamen, nu kan vi ikke gøre så meget andet, end at vi har snakket med Mathias. Ja. Vi har fortalt ham, hvad vi mener om det, og hvordan vi har lavet vores opgave, og hvordan vi ikke synes, at det er snyd på nogen måde. Ja, også fortalt ham, at vi bare samarbejder. Det er bare synd at bruge så mange kræfter på at lave noget, man selv synes er rigtig godt. Og så spilde det hele på at få et 4-tal alligevel. Lige præcis. Og det gør rigtig ondt, når man så får en karakter, der er meget højere. Ja. Og så har visket den ud og streget den ud, og jeg ved ikke hvad, og så givet en 4-tal til sidst. Det gør ondt. Jeg kan stadigvæk ikke rigtig se problemet i det, fordi altså, vi har i princippet bare arbejdet sammen, vi har snakket om det, og vi har skrevet det hver for sig. Og det må man gøre. Problemet er, der er intet af det der, jeg har i mit hoved, som jeg selv har opfundet. Ja, lige præcis. Der er nemlig lige præcis 0% af mine tanker i min hjerne, er min viden, der er min egen. Fordi alt hvad jeg tænker, det er jeg er blevet opdraget med. Og det er noget, det er blevet lært i skolen, eller af mine forældre, eller på min arbejdsplads, eller af mine veninder. Du har lært alt, hvad du ved af andre. Snyd blandt gymnasieelever er nu tæt ved at være normen. En undersøgelse afslører, at 49% af eleverne har skrevet helt eller delvist af fra en medelev. 49% indrømmer også, at de har hentet opgaver ned fra nettet. Undervisningsminister Bertel Haarder vil sætte ind over for snyderiet ved at bruge de digitale muligheder til også at afsløre snyd. Du får lige delt den her første stil ud hos mig. Men altså, det indebærer jo stort set det, I er vant til. Og det kan I også læse her. Jeg lige går i gang med at skrive. Skal I læse digte grundigt igennem? Så skal I gøre jer iagttagelser, gøre jer notater. Og så lave en disposition, så I cirka ved, hvor I vil hen. Jeg har forsøgt at lægge så tæt op af de stileoplæg, I øvrigt vil få til eksamen. I øjeblikket har vi et 3. G-år, som efter min bedste overbevisning er blevet et makværk. Og jeg vil skyde på, at cirka en fjerdedel af vores elever er simpelthen ikke i stand til at planlægge og leve op til de krav, der stilles der. I skal kunne skrive en litterær artikel, I skal kunne skrive et essay, og I skal kunne skrive en kronik, og I skal kunne adskille de 3 skriftgenrer. Har I prøvet at lave sammenlignende analyser for? Der er sandsynligvis altid blevet snydt i gymnasiet. I dag giver IT og internettet de allerbedste muligheder for at kopiere fra andre. Picasso sagde, man bør konstant forsøge at male som en anden. Sagen er jo, at det kan man ikke. Vi lærer os igennem at kopiere. Spørgsmålet er, hvad der er elevernes intentioner, når der snydes. Spørgsmålet er også, hvilken adfærd gymnasiet ligger op til. Hvis man giver karakterer på noget, eleverne har siddet og lavet hjemme, så beder jeg dem om at snyde nærmest. Synes du det? Ja, det mener jeg bestemt. Jeg tror egentlig ikke, de agter at snyde. Men jeg vil sige, når de holder op... det kan jeg love dig alt om, de gør. Der sidder nogen, som er 100% beregnende på, hvordan man får de højeste karakterer, uden at lave en skid. Der er nogen, som har svindlet sig igennem her, de går i 3.G nu. De har aldrig lavet en skid selv. Og det hele det går ud på at planke alt, hvad de kan. Og nej, det var fedt. Hun opdagede det ikke. Denne gang fik jeg 10, og så ved man, at den lærer sidder og regner gennemsnit ud, og så har man så kommet op på det der 4-tal. Jeg skal jo melde, at altid finde ud af, hvordan man får... Fordelen ved at lave sådan en sammenlignende analyse her, det er, at det forebygger snyd. Johannes V. Jensens digt foreligger i adskillige analyser på nettet og alle mulige andre steder, som man kan lade sig inspirere af. Hvorimod Johannes Jørgensen digtet, jeg tror ikke, der findes nogen analyser på nettet af det. Så hvis eleverne snyder, så vil det være nemt gennemskueligt. Nu kender jeg selvfølgelig også eleverne. Jeg har haft det med en måneds tid, 3 uger, en måneds tid. Så jeg mener, at jeg at kende deres niveau sådan cirka. Ikke? Jeg tror, jeg vil være i stand til at identificere snyd. Men nu må vi se. Ja, det var det, jeg skulle på i dag. Det der, hvad hedder det? Der er sådan lidt det der, hvis man vil blive til noget, hvis man vil opnå noget, så skal man have nogle gode karakterer i gymnasiet. Sådan har jeg det i hvert fald. Og jeg stræber efter højst mulige karakterer. I dag så er det så vigtigt, at man får et ordentligt liv. Man skal have en stor karriere, og det skal gå så hurtigt som muligt. Vi ser jo sådan noget hele tiden, det er jo ikke kun i skolen.
Det er jo også finansmænd, der snyder med bilag og det ene og det andet. Ikke? Jeg vil ikke sige, at snyd er en del af hverdagen, men det er der også. Tidligere vicestatsminister Bendt Bendtsen har i en årrække skrevet på sin hjemmeside, at han har en højere handelseksamen. Det er ikke korrekt. Han har kun gennemført 2 enkeltfag på aftenskole. Efter at BT har skrevet om det, vil Bendt Bendtsen nu præcisere oplysningerne, så det ikke mere fremstår, som om han har en fuld HH. Bendt Bendtsen sidder i dag i Europaparlamentet for de konservative. Jeg oplever faktisk, at selv stærke elever er til snyder. Fordi at kravene er blevet meget, meget barske. Og det er jo ikke nogen krav, jeg kan dispensere fra. Det er jo Folketinget, der i sidste ende har ansvar. Gymnasiereformen trådte i kraft 1. august 2005. Reformen blev vedtaget ved et bredt forlig, men har været svær at få til at fungere i praksis. De går meget op i, at man ikke snyder og så videre, ikke også? Men på samme tid så får vi bare 100 opgaver smidt på én gang, for eksempel. Vi har uhyre mange opgaver, der bare... Hvor mange har vi? Samfundsfag. Vores påskeferie er ikke engang på vej til at nærme sig. Der er 2 uger til, og vi har allerede fået 3 afleveringer til efter påskeferien. Ja. Og så har vi alle de der læselektier, som også skal læses op til efter påskeferien. Og alle de daglige lektier, de forsvinder ikke bare, fordi vi har fået opgaver. Og så har man også et arbejde, man har som rigtigt liv. Lige præcis. Altså alle dem, der sidder og laver de her skide reformer, det er så forbandet mange år siden, de sidst var herinde. Altså intentionen var i hvert fald ikke fra de der 10 politiske partier, at det skulle være lettere at gå i gymnasiet. Som helhed, så er det måske på nogle punkter blevet lidt sværere. Det nye er, at du forhåbentlig i højere grad kan se en sammenhæng med det stof, du sidder og arbejder med, og så den måde, du kan anvende det på. Det er noget med at få kreativiteten ind i fagligheden. Arbejde med fagene, med stoffet, med nye perspektiver på kreative måder, som også har en innovativ dimension, som gør, at de potentialer, eleverne har, jamen, de bliver foldet ud inden for fagene, så de ikke bare sidder mere eller mindre passivt og får fyldt viden på, fordi sådan fungerer en læreproces ikke optimalt. Vi er i gang med et indtil videre forsøg, hvor eleverne får fri adgang til nettet under eksamen, hvor man så umiddelbart stiller spørgsmålet fra især andre lande, jamen er det ikke snyd? Nej, det er ikke snyd, fordi det er jo så i højere grad en realistisk form for prøve, hvor du får adgang til alt det materiale, du kan få på samme måde som i en situation, hvor du skal bruge din faglighed efterfølgende, hvor du heller ikke bliver låst inde i et rum og ikke må bruge hverken det ene eller det andet. Eller nej, der er forskellige ansigter. Der er også Jode. Det kan jo SOS. Er det ikke sådan her? Det er så nemt i virkeligheden, hvis det er sådan noget i historie, og der er et eller andet med, hvad skete der med ham her? Og så hvis der står, denne mand bliver betragtet som en slags mart eller en slags folkehelt, og så man rækker hånden op og sådan lidt betænksomt og siger, ja, kunne han ikke blive betragtet som sådan en slags folkehelt? Det er bare lidt åndssvagt, ikke? Det gælder også om at effektivisere og sådan noget. Det er vel lidt at effektivisere og snyde. Selvfølgelig, der er en masse fordele det der ved at låne andre menneskers tanker og sådan noget. Men så er det der med princippet i det. Ja. Der skal jo være nogen, der skaber et eller andet, for at man kan nasse på det, ikke? Min søster, hun har givet mig en bog, der hedder Vejen til et højere snit. Og det er sjovt, det er ikke fordi, der står så meget nyt i den. Det er klart, at vi kan ikke tolerere snyd i uddannelsessystemet. Og derfor er vi nødt til at tage det meget seriøst, når vi bliver gjort opmærksom på, at det forekommer også, selvom det måske ikke forekommer i så stort et omfang. Altså man kan sige, hvis man ser på for eksempel de gymnasiale uddannelser, så bliver der hvert år til eksamen givet omkring 500.000 karakterer. Antallet af snydesager, vi har, de udgør måske 100, 200. Skal jeg fortælle, hvordan jeg snyder? Det er meget nemt. Altså, du kan finde det hele på nettet. Du finder opgaverne på nettet, så lærer du dem i hovedet, så kommer du til eksamen, så skriver du dem der. Det er så simpelt af det. Jeg har aldrig snydt. Snyd? Ja, snyd. Hold da kæft. Ja. Snyd. I weekenden, ikke? Ja. Så skulle jeg lave en matematikopgave. Og så venter han, så er han mens vi ikke og så crashede mit Word. Og så da jeg åbnede igen, så kunne jeg ikke åbne det.
Og så afleverede jeg matematikerne med de 2 første opgaver. Den har jeg bare taget fra ikke stå ved siden af. Det vi har overvejet, det er jo netop i forbindelse med, at det bliver mere normalt, at elever afleverer deres skriftlige besvarelser digitalt. Ja, så er der mulighed for, at man kan konstruere et system, som faktisk laver den form for plagiattjek. Det er sådan nogle overvejelser, vi har gang i Undervisningsministeriet. Snakker vi om eksamener eller bare opgaver? Hvis det er opgaver, så har jeg faktisk kopieret hende en gang, og så bare skrevet lidt op. Og jeg er den gode igen. Hold din mund, du har også fået min fysikopgave. Kom så. Man skal stå ved det, man laver. Når vi skal hjælpe jer til at blive dygtige og gode studenter, så skal vi være ærlige over for os. I skal fortælle os, hvor står I. Det kan godt være, at der er nogle ting, man ikke er ret god til, så er det vores problem at gøre jer bedre. Og hvis I slører det billede, jamen, så kan vi ikke rigtig hjælpe folk. Men det er ikke sådan... Det er ikke sådan det, der er hovedbudskabet. Godt, så har I, hvis det er fri. Hvad med... har I hørt jeres bønder? Hvad med nogle bønder? Om at få udsættelse på opgaven. Vi kan godt skyde det nu. Jeg har også en del opgaver selv, som kommer ind der lige der. Onsdag den 2. december. Det er også jo. Skal vi sige det der? Det gør vi sammen. De havde altså alle 3 tilvisninger på, de har glemt skyldt som citat. Hvis man laver en blot flyt for nettet, så skal det ligge som citat med en art hændelse. Så det fik de så at vide. Men jeg lavede ikke store numre ud af det. Jeg modtog 2 engelskopgaver i en 3. klasse, som var identiske. Så talte jeg med de 2 elever og bad i hende, som så havde skrevet af. Fordi det viste, at der var en elev, der havde skrevet af om at skrive den om igen. Men altså, det førte ikke sådan til videre at have præsalier eller henvisning til kontoret eller en stil, så ville han nok også blive overrendt af vores rektor. Man kan sige, at elevernes reproduktion af andre stile modsvarer lærernes egen reproduktion af undervisningsmateriale og reproduktion af kanon. For det er selvfølgelig også dikteret omfra, hvilke forfatterskaber vi skal læse. Jeg har genbrugt materiale i engelsk, for eksempel, hvor en lærer havde lavet nogle arbejdsspørgsmål. Og det er jo en glimrende måde at vide en del på den måde der. Elevernes reproduktion modsvares af lærernes reproduktion i et eller andet omfang. Men det er selvfølgelig også lidt en nødvendighed som gymnasielærer i dag, at man genbruger sit eget materiale. Man kan ikke opfinde materiale hele tiden. Det vil være for tidskrævende. Gymnasielærer giver ofte karakterer helt i blinde, fordi de ganske enkelt ikke aner, hvem af eleverne, der er hvem. Danske Gymnasieelevers Sammenslutning har spurgt lærerne, og 2 ud af 3 siger, at det ikke er alle lærere, der kan elevernes navne, når de første karakterer skal gives 1. november. Og 3 ud af 4 elever siger det samme. 64% af eleverne har endda oplevet at blive forvekslet med en anden, det skriver 24 timer i dag. Går lærerne virkelig ind og tjekker sådan inde altså, på jeg fik at vide fra A-klassen, at de havde spurgt 3 uger efter, de havde afleveret deres stil, om de ikke snart fik dem tilbage. Jo, det ville de, men han skulle lige sende dem igen sådan en scanner. Jeg ved ikke, om den tjekker hele internettet eller gamle opgaver, eller hvad den tjekker, men den tjekker åbenbart alt muligt. Sarah kom og fortalte os, at der er en eller anden fra en anden klasse, som hun er blevet beskyldt for at snyde med. En eller anden dreng fra en anden klasse, som hun slet ikke kender, som bare lærerne har skrevet identiske stile. Og så har hun ikke givet. Og du ved, i lærernes tilfælde, de ved jo ikke, hvem er os, der snakker med hvem. Når de ser sådan noget, så ved de jo for eksempel ikke, at man har siddet 7-8 mennesker og snakket om det, og så skrevet sin stil. Salmes klasse for eksempel, de skal skrive 5 sider per person. De bestemmer selv, hvor mange personer de vil være. Snyd. Snydeprop, snyderisk, snydertamp, snydeseddel, skattesnyd, bedrag, uærlig i handlemåde, specielt i handelsforhold, skaffe sig selv uretmæssig fordel. Altså, det er jo selvfølgelig ikke i forbindelse med noget som helst akademisk. Det er handel. Grundlæggende er der blevet mere og mere, der frit er tilgængeligt på computeren nu, ikke? Altså, der er rigtig mange programmer, du kan downloade, som det hedder, ikke? Og selv kopiere ind. Og mange af dem er frie oversættelsesprogrammer, kæmpe store databaser, Google Earth og jeg ved ikke hvad. Der er jo rigtig meget, der arbejder for at gøre os alle sammen rigere globalt, ikke? Der bliver nogle frie nye rum, nogle nye commons. Teoretikeren André Gorz, som døde for et par år siden, han sagde, at videnskommunismen den kommer
fordi det er en kunstig, voldelig situation, når viden bliver gjort privat. Det er videns natur at være social. De her kommunikative systemer, som så de her teoretikere kalder pollen-samfundet, det går ud på, at vi bestøver hinanden hele tiden med noget kraft og noget intelligens. Vi kan sige, at bierne, ikke, de producerer selvfølgelig honning, men biernes evne til at sørge for, at planterne kommer til at vokse, er måske 300-400 gange mere værd end den faktiske værdi af den honning, de producerer. Den frie vidensudveksling, de frie borgere, vil blive digitale atleter på nettet og nedbryde copyright, og så vil der være fri cirkulation af alt fra musik til tanker. I modsætning til kul og stål og ædelsmetal og sådan noget, så bliver der ikke mindre viden af, at den bliver spredt og brugt. Fordi han sagde, at vi skal kigge på nogle breddegrader, de der den var skrevet på den. Var det det, jeg sagde, den var i søvnløs netter? Jeg ligger søvnløs. Hvad er det opgaven her? Søvnløs netter. Shit, 5 sider. Fuck skal jeg få lidt af det, der tager. Og det kan ses ved, at han har taget en linje direkte fra hans... Jeg henter dem lige. Du kan godt sende til mig på mail efter pausen. Det er sjældent, at jeg bortviser elever på grund af snyd. Det er sket. Men det er ikke sjældent, at jeg truer elever og skriver et brev til dem, at nu er du taget i sådan og sådan, og du har derved overtrådt de grænser, der gælder her på skolen, og sker det igen, så må du forlade den. Så kan du ikke gå her. Nej, men jeg sidder jo nede for mine 3 afleveringer på sammen. Nå, og elever. Ja, 4. 4 med pil nedad. Med pil nedad? 4 til noget. Åh ja. Jo! Lad Emil. Ej, Pugny. Det er fordi, jeg blev enig med mig selv om, at det er mindst lidt for mange. Det er så godt. Altså, til at give 7. Hvorfor pilen? Grunden til, at vi har gjort den her sammen. Men smart funktion. Hvor har du siddet helt yes. Så han kan henvise. Jeg har taget noter sammen, så I så har taget meget nøjagtige noter, som vi så har skrevet. Altså, i den ene opgave, det hun brugte lidt over Johnny, der gik jeg en karakter ned fra, eller en halv karakter ned, vil jeg sige. En pil ned blev til en karakter længere ned. I lyset af, at de havde samarbejdet om opgaven på den måde, og det fremgik så tydeligt, så hele tekstpassagen var identiske. Måske også folk markerer, at det går ikke. Det kan man ikke gøre. De har også ladet sig inspirere, altså jeg har mange elever, der har ladet sig inspirere fra nettet. Men ofte, så de steder, hvor jeg kan se, at de lader sig inspirere, der falder niveauet, fordi de kommer til at skrive ting, som de ikke helt selv forstår. Og så falder sproget fra hinanden, simpelthen. Jeg prøver at anskue det ud fra et opdragelsessynspunkt, og altså opdragelse til videnskabelig redelighed og til personlig integritet. Dit sprog er jo unikt, og vi skulle gerne forme og udvikle dit sprog her. Jeg vil definere sådan nu på den måde, at hvis du skruer noget af uden at forstå, hvad det er, så snart, eller det vil samtidig ikke, fordi du kan sagtens skrue stil af. Og forstå, hvad der står, men du har bare ikke selv skrevet det. Lige præcis. Jeg ved det ikke, den er svær. Nu slutter også bare sådan et forbandet bredt emne. Altså. Ja, lige præcis. Det ville være ligesom hvis man tog 3, ikke? Og så ville der bare gå grene sådan ud over det hele. Var det forkert af jeres samarbejde? Det synes jeg ikke. Men jeg vil i hvert fald lade være med det, hvis det er sådan, det bliver taget. Jeg vil helt klart holde op med det fra nu af, specielt. Jeg tænker mere på, okay, du ved, jeg vil stadigvæk, altså problemet ligger bag, man vil stadigvæk gerne have de andres guldkorn, men man vil ikke give ens egne, fordi så, du ved, man er sådan lidt, altså for eksempel den her stil, der har vi bare valgt ikke at arbejde sammen overhovedet. Vælge 2 forskellige analyser, og analysere dem for sig, og bare ikke snakke om det. Salmas klasse. Det er en kunstig, voldelig situation, når viden bliver gjort privat. Det er videns natur at være social. I et uddannelsessystem med test og karakterer er viden privat ejendom.
Kopiering og videndeling kan derfor fremstå kriminelt. Snyd dækker imidlertid også over famlende læring og over et ønske om at være del af fællesskabet.